godt smukke mennesker. Velkommen til dette afsnit. Jeg tænkte, vi lige skulle prøve at kigge lidt. Ja, det er faktisk min gode ven Bayer, som foreslog mig det, at jeg skulle prøve at gå ind og kigge lidt på et par af de spillere, vi har købt. Og prøve sådan at følge lidt med i deres progression, hvilket jeg synes er fed idé. Og prøve at se, hvordan går det med dem. Som I kan se her, så købte jeg altså Courtois. Chelsea valgte at sælge ham til mig. Egentlig mærkeligt, men det gjorde de altså. Så ham har jeg fået nu. Ung, fantastisk målmand, ikke? Og i og med, at Peter Cech er ved at være en ældre herre, så tror jeg, det er et rigtig godt køb. Så har vi sådan en som Varane, som vi kan se her for eksempel ligger på 85 overall lige nu. Det ser ikke umiddelbart ud, som om han kommer til at stige, men altså, det er jo også et vanvittigt højt overall, han har. Gaia var en af de unge bakker, jeg valgte at købe, som I kan se i 13 var han nede under 74 eller sådan noget overall. Nu ligger han på 80. Rigtig spændende spiller at følge med på også, hvordan det kommer til at gå. Zuma, synes jeg, spændende køb, ikke? 76 i overall nu. Ser ud, som om hans kurve er rigtig fin på vej opad. Det bliver eddermame spændende at følge ham også her det næste stykke tid og se, hvordan kommer det til at gå med ham. Lemina var... han ser ud, som om han skuffer lidt. Jeg havde egentlig troet, at hans kurve ville se lidt skarpere ud. Men altså, vi må prøve at se. Det kan være, at han lige pludselig eksploderer og kommer til at udvikle sig. Kovacic, 79 på vej opad. Reste, 80. Lige så sted. Det kunne godt se ud, som om han er på vej opad. Så har vi så til gengæld et par af de andre gutter. Jeg har overvejet rigtig seriøst. Nu skal jeg lige finde ham til her. Jeg har faktisk overvejet rigtig seriøst, om jeg skal sælge øget til. Jeg bruger ham ikke overdreven tit. Spørgsmålet er, hvor gammel er Øsel? Han er 28. Det er bare lige nu, kunne jeg få ret gode penge for ham, ikke? Og så købe et ungt talent til at ligge der i stedet for. Men jeg bruger jo tit Santi Cazorla der, men han er jo fandme også på vej nedad, ikke? Hvor gammel er han? Han er 32. Shit! Åh, par gamle hunden jeg har der, du. Der skal jeg jo næsten... Se, Hesse, han kan jo godt ligge der. Han er kun 23. Det bliver lidt spændende at se, hvad jeg finder ud af på den plads der. Men det må vi følge her de næste par afsnit. Der er topopgør, og den glæder mig rigtig meget til. Jeg skal møde Liverpool. Og jeg vil sige, nu sidste topopgør, der tabte jeg jo til Chelsea. Så hvis jeg skal have en chance for at komme op og snuppe det mesterskab, så er det altså de her kampe, der skal vindes. Så vi prøver. Så er du løbet, Hesse. Kom så. Hug! Hesse! Hvor er det giftigt. Altså, Hesse, han skal nok blive god på det her hold. Han fik chancen i stedet for Alexis. Og han hakker den ind mod Liverpool. Lækkert. Hvad sker der her? To fejlafleveringer. Den der, den ligger lækkert. Ej, hvor er han løbet frit. Det er lige før, der er spørgsmål, om der ikke er offside. Ej, et godt første hug der. Lækkert. På Benteke, på ham. Nej, hvor er det latterligt mål. Wow, det er seriøst, det er så sjældent i det her spil, at der sker sådan decideret latterlige mål, ikke? Virkelig latterlige mål. Altså, jeg tror, jeg husker to, og det her, det er nummer to. Men det der, det var da godt nok bare nedsur. For helvede, YouTube, hvad sker der? Ja! Ej, hvor er det irriterende. Hold nu kæft, Gaia, mand. Okay, folkens, så er der halvleg 1-1. Det var ikke nogen dårlig kamp, altså lidt svært, ikke så mange afslutninger, tror jeg ikke. Lad os prøve at se. Ej, det var helt, men prøv at se i boldbesiddelse, som jeg sagde, 65%. Nå, vi kører videre og ser, hvad der sker. Der er ingen indenover. Hvor er I henne, folkens? Oh! Oh my fucking god, are you serious?
Hold nu kæft et hug, mand. Wow, at den ikke gik ind. Åh, oh, shit, jeg kan næsten ikke engang spille videre. Jeg er i chok lige nu. Holy mother. Wow. Nej, nej, nej. Nej, Benteke, hvordan... Hvordan fanden kan mit forsvar finde på at lade den mand stå så fri derinde? Høj kæft, hvor er det irriterende. Hvem er det? Er det Varane, der taber ham sådan? Ja, det ved jeg sgu ikke. Hold kæft, hvor er det... Fuck, det er dårligt forsvar, det der Arsenal. Det er simpelthen så nedtur. Nu tror jeg simpelthen ikke på, at jeg kan nå det. Så skal der eddermame med et mirakel til. Ja. Fuck igen, man. Det er godt, Stina, hun ikke ser med. Hun havde haft optur på nu. Pis. Lad os så se. Det gjorde, at jeg rykkede ned på tredjepladsen igen. Jeg var ellers oppe på den anden plads. Satan, Chelsea over mig. Liverpool kom meget tæt på. Hector Bellerin, skadet i træning tilbage i marts. Calais, hvad foregår der? Vores spiller kan da ikke blive skadet. Jeg troede, det var noget, vi havde sammen, Calais. Så, boys and girls, endnu et topopgør venter. Den her gang mod Manchester City. Førstepladsen. For satan, mand. Jeg ved, nu siger jeg det igen. Nu skal det være, hvis jeg skal have nogle af de point. Altså, jeg vil have nogle af de point mod de tophold der. Åh, lad os se. Kom så. Nej, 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 hvad? Nej. Hold nu kæft, altså. Det er fucking spil her, mand. På den, jeg kan ikke tage de tophold her. Prøv lige at se en omgang fail. Jesus Christ. Hesse. Ej, det er ellers godt ryk. Joe Hart var klar derinde. Shit, man, Hesse. Hold kæft, et hug igen. Sterling, den lille satan. What the fuck? For helvede, Sterling. Ja, ja, men altså, de udnytter i hvert fald deres chancer langt, langt bedre, end jeg gør lige nu. Der er ikke noget at sige til dem. For sauren. Det er ikke noget lort. Det er sgu op ad bakke, det her nu. Åh, ja! Det er jo lige før, hvis de begynder at score mere, at man snart rage curator. Hvad fanden sker der for det der, altså? Godt første gang, så godt. Hold nu kæft. Ja. Åh, 2-0 ved halvleg. Den er fandme ikke god. Den tror jeg godt nok, at YouTube er for svært ved at hive hjem igen. Men vi må se. Aguero!
Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Matt Sager, han plejer at spille fremragende, men jeg vil sige, den her kamp, hold nu kæft, mand. Wow. Ej! Nu stopper det. Hvad? What the fuck var det? What? Okay, YouTube, det må I kraftedeme give mig det der. I har da ikke set magen til. What the fuck var det lige Courtois, han lavede? Er den mand fucking fuld i denne her kamp, eller hvad foregår der? Jo, hold kæft, man. What? You've got to be shitting me. Igen, jeg vil godt lige gentage mig selv. Det er sjældent, jeg ser fejl sådan decideret hjertedød mål i det her spil, men det der, wow. Ej, hvor er jeg under pres lige nu. Ej, nej. Shit, man, det er brutal. Det er brutal. Problemet er, hvis jeg sætter den ene sværhedsgrad ned, så vinder jeg alt. Så vinder jeg alle kampe, tror jeg. Det gider jeg heller ikke. Det er heller ikke sjovt, men for satan. Det gør Nas det her, venner. Det gør altså ondt. Den er ikke sjov. Welbeck en lille trøster, ikke? Det er altid noget. Så kan man trøste sig lidt med den. Ja, yeah. Det var det, YouTube. 1-5. Au, au. Den var sur, den der. Nå, det betyder, at jeg rykker ned på en fjerdeplads. Tæt forfulgt af Manchester United nu. Chelsea og Liverpool lige over mig. Manchester City, de rykker bare mere og mere. Altså, shit, mand. 18-5-5. Ja. Øv, øv. Nå, det var det for denne omgang, YouTube. Så lad os se. Næste kamp, det bliver en Champions League mod Juventus, så det kan vi gå og glæde os til. Den tager vi i næste afsnit. Vi ses.